Velkommen til den første video i serien omkring produktionsteknologi. Øhm, hvis man ikke allerede har taget forbrugsteorien, øhm, og kender de bagvedliggende teknikker i produktionsteorien, som i virkeligheden her går er de samme teknikker som går igen fra øh, hvad hedder det, forbrugsteorien. Ja, så vil man her støde på en, en hel del, øh, eller en, en ny teknik, som man ikke kender fra skolen, eller øh, fra gymnasiet, undskyld. Og, og derfor øh, kan de godt virke øh, for nogle øh, overvældende og vanskeligt. Og det er i hvert fald et emne, som øh, mange studerende har grædt snot over i, øh, mange, i mange årtier, øh, måske 100 år næsten. Så... Men vi vil prøve her, jeg vil prøve at, at føre gelinde igennem, og, og hvad hedder det, der vil være opgaver, man kan sidde og arbejde med, stille og roligt, lære de her funktioner, og kende og hvordan de opføres, og sådan nogle ting. Så er man godt hjulpet. Først og fremmest handler det selvfølgelig om at forstå, hvad det dybest set handler om, med, hvad mener vi med produktionsteknologi. Se, hvis vi forestiller os, at vi har en, en fabrik. Og øh, eller en virksomhed af en eller anden art. Det er fuldstændig i princippet ligegyldigt, hvad det er for en virksomhed. Ja, så er spørgsmålet jo ganske... Øh, et af de spørgsmål, som den fabrik skal tage stilling til, det er selvfølgelig, hvad sker der herover til højre på siden her med forbrugerne? Hvad er deres efterspørgsel herovre øh, på den side? Så det er klart, det skal man finde ud af. Man skal finde ud af, hvordan det er med konkurrenter og sådan noget. Men et af de problemstillinger, der er for virksomheden, det er at prøve at kigge på ens råvarer, indkøb, det input, der går ind i virksomheden. Og der er jo mange inputs ind i en virksomhed, der er, øh, alt afhængig af, hvad det er for en type virksomhed, det er klart, alle virksomheder har en eller anden for input, nogen har rigtig meget arbejdskraft, nogen har noget kapital af en eller anden art, computer, øh, hvad hedder det... Øh, maskiner en eller anden art, hvis man er en bager, så har man ovn, og man har hvad hedder, piskeris, og alle sådan nogle ting, som man har, er nogle inputsfaktorer, som er nødvendige for at kunne producere et eller andet form for output. Så den abstraktion, I skal prøve at lave, det er, at I skal forestille jer, at der er en hel masse inputs, x, y, z, e, ø, o, l, k, som bare er en af den her slags input. Det vil sige, at vi, vi, vi i produktionsteorien, hvad det godt kan virke, meget forvirrende det er, at de ofte bare tager sådan noget som L og K øh, ind, og så bruger de det som sådan generelle termer. Øh, og, øh, men i virkeligheden er der jo mange typer arbejdskraft. Der er mange typer af kapitaludstyr, som vi egentlig mener. Og det, der så er, det er selvfølgelig, at der er en eller anden form for pris på de her forskellige inputsfaktorer som vi putter ind i virksomheden. Og som sagt, der kan være tusindvis af input, som virksomheden skal vælge imellem af en eller anden art. Bare skal vi have faglært arbejdskraft, skal vi bruge ufaglært arbejdskraft. Hvis vi skal bruge ufaglært arbejdskraft, jamen så er prisen på ufaglært arbejdskraft måske lidt lavere, end den er på faglært arbejdskraft. Og, sådan ting. og der, er, der er nogle omkostninger ved det, ved hver inputsfaktor. Nemlig prisen på den x, vi har her, og som den mængde af x, vi bruger. Og det vil altså sige den samlede omkostning på x. Og der er en omkostning på y, der er en omkostning på arbejdskraft, som jeg bare har illustreret med l, og der er en omkostning på kapitaludstyr, som vi bare kalder for r her. Og vi lægger alt det her sammen her, så får vi de samlede omkostninger. Så virksomhedens problem, ja det er simpelthen at prøve at finde ud af at producere Q med de lavest mulige omkostninger. Så hvordan gør vi det? Det er simpelthen det, som hele det her modul dybest set handler om. Lad os prøve at netop at bare kigge på, hvad man gør i de sædvanlige, i, i næsten alle, øh, hvad hedder det, øh, teori -bøger omkring det her præsentation og det her, nemlig at definere en produktionsfunktion, som bare har to inputs. Og hvorfor har man kun to inputs? Grunden er meget, meget simpel, det er fordi, at vi gerne vil lave en grafisk løsning af de her ting, og hvor mange Variable kan man have på en graf, man kan ikke have mere end to. Øh, og, og derfor har man her øh, kun to inputs, og det kan godt virke noget abstrakt nogle gange. Men i virkelighedens verden har vi altså millioner, eller i hvert fald tusindvis af inputs, øh, som vi har. Så vi prøver at lave en abstraktion her, hvor vi altså har Q, som er en uh, vores outputs, øh, som vi vil producere. Og vi har en eller anden form for teknologi. Og det er nærmest for, at vi prøver at fange den mulighed, at der er altså noget teknologi her, og hvad hedder det, som er en eksogen størrelse. Jeg kan ikke gøre noget ved den teknologi. Teknologien den er til rådighed. Det er ikke mit. Jeg må bare tage den teknologi, som et eller andet er derude. Så vi kalder det en eksogen størrelse. Og som vi skal se, det gør, at vi faktisk bare kan droppe den der betragtning, for det er ikke noget, vi umiddelbart her kan gøre noget ved. Det vi skal tage stilling til, det er funktionen K, L, nemlig vores produktion, som er en funktion af K. L. Og øh, det vil vi prøve at kigge lidt på. En anden ting, øh, som det er, øh, som også er en del af produktionsteknologien, det er, at vi skal skelne mellem, kommer til at skelne mellem det kortsigt og det langsigt i produktionsteknologien. Og det man mener med kortsigt og langsigt her, det er igen sådan lidt filosofisk indfaldsvinkel. Men i de fleste virksomheder vil det være sådan, at på kort sigt vil der være nogle inputsfaktorer, Øh, for eksempel K, øh, netop kapitaludstyr, øh, for eksempel det, at man har et, øh, en, en, et, et, øh, en fabrik, for eksempel øh, hvis man har en skole, og man har nogle bygninger, et eller andet, jamen, der har man den kapacitet, man nu engang har, men man kan godt øge kapaciteten. Man kan for eksempel godt på en skole ansætte, måske relativt hurtigt, nogle nye lærere. Man kan godt på en fabrik ansætte flere arbejdskraft, så man kan måske arbejde 24 timers øh, skift, eller et eller andet, men nogle af inputsfaktorerne øh, er på... Øh, hvad hedder det øh, På kort sigt fast øh, og, og det gør her også en forskel Så den har vi her Den slides den periode hvor mængden af En eller flere input ikke kan ændres Det er det vi kalder for øh, kort sigt Og lang sigt det er at I princippet er alt Variabelt Her har vi en produktionsfunktion som jeg prøver at sætte op i en tabel Som vi kan prøve at kigge lidt på Øh, hvor vi kan prøve at kigge på, at vi holder den ene faktor her, nemlig k, konstant, og nu kigger vi her netop kun i den her video her, kun på en variabel. I det her tilfælde er den variabel l, som vi putter nu mere og mere arbejdskraft ind i vores virksomhed, og ud kommer der mere og mere output. Øh, og det er så ligesom det, den skal illustrere her. Vi kan prøve at se, hvordan det ser ud grafisk. Nemlig her har vi, at vi også holder, hvad hedder det, vores kapitaludstyr øh, fast, men vi putter mere og mere arbejdskraft ind i produktionen. Og det, her, det er det selvfølgelig rent hypotetisk, altså jeg siger, at tegner de her tal her op, men vi kan forestille os her, hvad det vil være rimeligt nok, at det er, at vi her har en en eller anden form for stigende funktion øh, her, øh, hvad hedder det, på øh, med hensyn til arbejdskraft, som vi kan se her. Så det er det, de kalder totalproduktionen, som vi har her. Det er meget muligt, at vi har en eller anden form for, øh, jeg skal lige se, om vi har den, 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 den en af de næste, ja, det kommer vi også til, men hvad hedder det, pointen er her, at som vi kan se her, at øh, oppe i punktet D, der når vi på en eller anden vores maksimum, hvordan kan det være, at vi ikke bare får mere output ud, når vi putter mere og mere arbejdskraft ind, man kan måske godt forestille sig, at et eller andet sted begynder folk at gå i vejen for hinanden, og, og, og der ikke rigtig kommer noget ud af det. Så man ligesom får en, en faldende output. Det er selvfølgelig fuldstændig urealistisk, fordi det altid koster noget at ansætte en ekstra enhed, en ekstra stykke arbejdskraft. Så, så derfor er det sådan en stippet uh, linje, vi har heroppe. Men ellers så kan vi se her, ikke også, at, at det vi må antage, det er her, at det er en stigende funktion. Det er en ting. Og en anden ting, som er, det er, at vi kan se her, at det kan godt være faktisk, at de første her. Er, eller der sker noget øh, for på et eller andet tidspunkt her, når vi ansætter nummer to her, så begynder det at stige rigtig meget. Det er meget muligt, at der er sådan et interval her, hvor vi får en slags stordriftsfordel, eller hvad skal man sige, vi får et eller andet kritisk øh, punkt, hvor der kommer noget synergi mellem medarbejderne, så vi får en meget kraftig stigende øh, produktion her på samme måde, som hvis vi har en skole. Vi er nødt til at skabe på en vis minimum. Den første, vi ansætter, det kan godt at vi ansætter en lærer på en skole. Men det kommer ikke, måske ikke rigtig så meget undervisning ud af, for vi skal også bruge en sekretær, vi skal også bruge, vi skal også bruge en, øh, en, kantine, vi skal også bruge hvad hedder det, en visevært, og alle de her ting, som der nu kræver for at få en, en skole til at fungere, eller hvad, hvad det nu måtte være, hvis vi har en bilforhandler, eller en bagerbutik, eller hvad det nu er. Så skal vi ligesom op på en vist mængde arbejdskraft, før at, at det rigtige øh, betyder noget. Så derfor kan man godt forestille sig principielt, at det egentlig går sådan her. Hvorimod, at når vi kommer forbi punkt C her, så kan vi se, at det er ligesom om, det ser ud ligesom om, at når vi putter mere og mere arbejdskraft ind her i produktionen her, så begynder det at falde ud på marginalen. Og den, det fænomen kalder vi loven om faldende marginalt udbytte, øh, som er et meget meget vigtigt begreb. Det er ja, vi får vi mellem C og D, vi får mere produktion, men på marginalen, altså på hældningskoefficienterne, ligger herude, de bliver lidt faldende øh, herudad. Øh, og det er det, vi kalder en meget vigtig lov i økonomi, der hedder lån om faldende marginalt udbytte. Og øh, den kommer vi også til at se lidt her lige, lige om lidt. Øhm, så vi har altså de her observationer her, som øh, vi lige her snakker om. Øhm, og der de her tre begreber, som er vigtige, når vi snakker ind på en, en variabel. Altså den totale produktion, TP, gennemsnitsproduktionen, average product, som vi har, og endelig den marginale produktion, som altså er hældningskoefficienten i et punkt. Gennemsnitsproduktionen af arbejdskraft i det her tilfælde, eller gennemsnitsproduktionen af x, gennemsnitsproduktionen af et eller andet inputsfaktor, det er APX, APL i den tilfælde, det vil sige vores Q, delt med den mængde, vi bruger her af arbejdskraft. Så det er gennemsnittet. Marginal product er defineret som, som jeg snakkede lidt om lige før, hældningskoefficienten i given punkt, det vil sige ændring i output, delt med ændring i arbejdskraft. Så det er differentialet, vi har øh, her, det står. Øhm, så det vil altså sige, at vi kan stille det op i en tabel, og det skal vi selvfølgelig gøre i vores Excel-ark lige om lidt, eller i en anden video, undskyld. Og, og så kan vi se, hvordan det fungerer der med nogle funktioner. Ja, så det vil vi gøre lige om lidt. Øh, vi observerer, når vi med baggrund i de tal, eller det eksempel, jeg havde før, der vil vi observere typisk, at vi havde en marginalproduktion, der egentlig begynder at stige på et tidspunkt mellem nummer 1 og nummer 3, øh, og så begynder marginalprodukter at falde igen her, og det går igennem toppunktet på gennemsnit, produktionen, som egentlig ligger her. Så det er sådan lidt pudsigt, så hvis vi lige går tilbage igen relativt hurtigt, så hvad er det, det er ment med det? At den sådan begynder at stige? Ja, det vil sige, at marginal, vi tager til altså gennemsnittet her, gennemsnittet det er let nok, for det er 112, de med 8, og så havde vi det her, der er 60 delt med 3, hvis vi lå i det her punkt her. Og der så vi altså, at gennemsnittet, det her er ligesom sådan en parabel øh, form, øh, hvorimod at hældningskoefficienterne her, der kan vi se her, de er stigende, de er meget høje, til at med meget høje stejle ting, så først den, øh, den første afledte her meget høj her, og så begynder den at falde herefter. Og det er præcis det, vi ser i den her graf, som vi har her. Så vi kan se her, at den går igennem toppunktet, øh, hvad hedder det, den marginale produktion på gennemsnitproduktion. Vi har nogle Begreber så, som vi kan altså have snakket om. Øh, Diminishing total return, det er altså DTR, øh, kalder de fleste lærebøger det, det er når vi den totale produktion begynder at falde. Vi har begrebet DMR, der er Diminishing Marginal Return. Og hvornår begynder det? Ja, det begynder når den her, den har toppunkt, så har vi øh, faldende marginalt udbytte. Så det her ved mand nummer 3, som vi altså også kunne se, øh, der ligger her omkring, der begynder hældningskoefficienterne her at falde igen. Øhm, og den kan man finde, da det er den første afledte her, så er det sådan set, den, hvis man differentierer to gange, så kan man finde det der toppunkt her. Øh, så det er måden at gøre det på. Og, og måske det med, at der kan ud fra gymnasiet, hvis man differentierer to gange, det er sådan, for at vende tangenten. Og det kan jeg også se her, den ligger i punktet B her. Øh, det er lige præcis der, hvor den begynder at, og hændingskoefficienten begynder ligesom at aftage igen. Når vi kommer forbi punktet B, ja, og ellers så har vi DAR. DAR, som er Diminishing Average Return, så det er toppunktet her af Average Product, hvor også marketer product her går igennem. Så sådan ser det ud. Øh, lad os se, hvad der sker, hvis vi puttede noget mere teknologi ind, vi kunne godt putte noget mere teknologi ind, og det, der bare sådan set egentlig sker, det er jo, at det gør, hvad, hvad gør det egentlig, hvad, hvad er det egentlig teknologi gør, mens øh, vi putter ny teknologi ind i en in, in virksomhed? Ja, det er, at vi simpelthen bare her, øh, hvad kan man sige, løfter den her produktionsfunktion, øh, og øh, ændrer dermed eksempelvis her toppunktet her øh, for øh, den totale produktion her. Øh, så altså en eller anden form, her har vi en lavere teknologi, så har vi en mellem. En mellemteknologi, og her har vi en meget high-tech teknologi, det vil sige, at arbejdskraften her bliver meget mere produktiv, hvis vi putter 6 mand ind øh, her, ja, så kan vi se her, at seks mand kan arbejde, kan producere meget mere her, og han kan producere øh, ekstra meget her i øh, den tredje mulighed her. Man kan også sige det på en anden måde, det er, en anden fortolkningsmulighed, det er, at vi kan producere det samme, den samme cirka 50 her, 51, hvad den nu er, Øh, kan vi producere her i den, med, med, dårlig teknologi, kan vi producere øh, med seks mand, her kan vi producere med kun fire øh, mand, og her med kun tre øh, mand for den samme mængde. Men der er ikke noget, der siger her om, at vi godt kunne bare øge produktionen og ansætte endnu flere, hvis man kan sige det sådan. Det kan vi se her, at toppunktet ligger i virkeligheden øh, længere herude her. Så det kommer meget på, hvordan efterspørgselen er efter virksomhedens produktion. Øhm, det første spørgsmål her, det, er teknisk, det mere teknisk vanskelige, vi spørger os selv efter, det er, hvor meget arbejdskraft skal vi egentlig ansætte, givet det her øh, kapitalarbejde, vi nogle gange har? Og øh, det, det, er jo egentlig et godt spørgsmål. Hvor meget skal jeg egentlig ansætte? Hvis vi prøver at tænke, prøver at tænke, hvor mange vi lige, en virksomhed, hvor mange mennesker vil I så rent faktisk ansætte? Jeg tror, hvis man tænker over det, så vil jeg ansætte en, jeg vil, hvis jeg skulle være, hvis vi tænker sådan en profitmaksimerende betragtning, ud fra en profitmaksimerende betragtning, så tror jeg, at de fleste af altså os egentlig godt kan se foran os, at jeg vil ansætte, så længe man kan tjene sin egen løn hjem. Der er måske mange af jer, der har hørt det, at jeres onkel eller sådan lidt, siger det, hvis han har en eller anden virksomhed, eller hvis man er en landmand eller et eller andet, så vil han sige, jamen jeg vil ansætte en mand, hvis han kan tjene sin egen, hans egen løn hjem. Det er sådan lidt en lidt upræcis måde at sige det på, fordi det man mener helt nøjagtigt, det er, at hvis han kan, Ja, egentlig er det en meget god måde at sige det på, men mere teknisk kunne vi sige det til, at vi vil ansætte værdien så længe, at det marginale produkt, som han kan lave, værdien af det marginale produkt, øh, hvad hedder at det, øh, skal svare til hans løn, eller helst være større end hans løn. Men man bliver ved med at ansætte det, så længe at marginalproduktet er højere. Så det er et eller andet med, hvad laver den næste mand her på Marginalen. Så det ser her har vi et, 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 et lidt svært ud. I kan, I kan pause videoen her, og så kan I gennemgå, det er det anbefale man gør, gennemgå det her led for led. Jeg vil ikke lave en video med og bevise det her, øh, fordi at for de fleste øh, på Bachelor øh, vil det være sådan lidt, øh, hvad hedder det, øh, måske oh, shooting. men øh, man kunne sagtens her øh, vise det Det er faktisk et vigtigt resultat, øh, som vi får. Jeg gennemgår det bare meget hurtigt. Øh, hvad lige grundprincipperne er. Der er ikke noget svært i det. De fleste af jer kender teknikken fra gymnasiet. Men prøv at se her. Det jeg har gjort her, det er jeg sagt profitten. Hvad er profiten definitorisk? Det er lige med min pris, som er en funktion af Q, som er en funktion af, altså i det her tilfælde, af L. Gange, så det har vi min prisfunktion, vi har her. Gange med min produktion, som er en funktion af L. Minus min løn gange L minus R gange K. Og igen her, det her kunne selvfølgelig skrives op som en vektor af uendelige størrelser øh, her i princippet, det gør ingen forskel. Her har vi altså bare to variable. I det her tilfælde er vores k øh, irrelevant, det er en konstant, så alt her følger væk. Vi kan se her, det er profit, det er omsætning minus omkostning, vi har bare skrevet det fancy her. Det vil sige, at jeg skal differentiere den her med hensyn til l. Hvis jeg gør det så får jeg det led, der ligger herovre her. Det ser lidt mærkeligt ud, men hvorfor det? Jo, det er noget med, at det er en differentiering en sammensat funktion. Så det er noget med den, den indre og den ydre, øh, som vi har her. Så her har vi først den, den ydre, og så differentierer vi øh, den indre øh, bagefter. Og øh, når vi gør det, vi kan se her, at vi differentierer med hensyn til L, så får vi ledet minus V herover her, øh, som kommer her. Så her har vi den den, det er vist den ydre, vi har her, og så må vi have den, øh, den, øh, hvad hedder det, øh, den, den indre, vi har stående herover minus øh, V, skal være lige med 0. Og så er det bare lige at rykke en lille smule sammen på det, som jeg, jeg gør hernede, og øh, så får vi resultatet her, at MR, marginal revenue, gange marginal product of labor, skal være lige med V, og det er et vigtigt resultat. Det er præcis det, som jeres onkel sagde, når han siger, at man skal kunne tjene sin egen løn hjem. Fordi det er jo præcis, hvad I, den nemmeste måde måske at tænke på, det er, hvis det er fuld konkurrence, hvor vi har en eller anden fast pris, øh, hvad hedder det, på det, vi producerer, øh, og vi kommer jo tilbage til fuld konkurrence over i omkring markedsformer. Men det betyder, at marginal revenue er en konstant, hvad det måske også er for mange virksomheder, hvad skal man sige, ude på, på marginalen, Øh, og der kan vi bare tænke på marginal revenue som konstant. Hvis vi gør det, jeg kan sælge noget til 10 kroner, øh, og øh, han kan producere øh, 20 stykker, ja, det skal være lige med hans løn. Jeg bliver med at ansætte indtil det gælder. Og det giver også rigtig god intuitiv mening. Jeg skriver lige eksempel op her. En medarbejder, han kan producere 8 stykker. Hver stykke kan sælges til 20 kroner, eksempelvis en fuld konkurrence. Og så, hvad bliver maksimum, vi vil betale? Ja, det er 8 gange 20, det er 160 kroner. Så det Øh, hvad det, giver også god logisk mening, men vi kan se det her matematisk, og vi vise det matematisk. Og det gør selvfølgelig, at vi får en sammenhæng mellem V over P, eller det vi også kalder for realløn, og så vores demand for labor, som vi har her, fordi at vi vil ansætte folk ifølge den her regel. Øh, og hvis marginalproduktet, hvad det jo typisk er, er faldende på marginalen, ja, så betyder det, at lønnen skal længere og længere ned for at få labor demand højere og højere op. Øh, og øh, så jo højere lønningerne går op, jo færre vil vi ansætte, simpelthen fordi, at vi har større og større krav til marginalproduktet på labor. Det er en logisk kendskærning, hvis lån om faldende marginaludbytte den gælder i inputsfaktorerne. Så det er et vigtigt resultat det her siger ikke noget om, det her er, øh, siger ingenting om, at øh, der er nogle former for arbejdskraft, der så er mere produktive end de andre. Her snakker vi om, dem fuldstændig præcis det samme, nærmest en kopier af mennesker her, øh, som egentlig gør Det er simpelthen selve produktionsteknologien, øh, der er i virksomheden, produktionsfunktionen i virksomheden, der gør, at det her lån om faldende marginal udbytte gør, at øh, vi, den, den første medarbejder eller de sidste medarbejdere vi ansætter er ikke så produktive på marginalen som de første. Ja. Det var det. Så det er det første vi skal lære. Jeg vil kraftigt anbefale at I her øh, lige sluger øh, alt det her, som der der lige var i den her video intro for at styre på øh, den første øh, med en variabel kigger lidt på hvordan det ser ud og så videre. Øh, for det tegnet, og før I hopper hen øh, til det næste. Tak for det.